Hej sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave, hvad der er i min taske, fordi det havde jeg bare lige lyst til. Og ja, så har jeg synes, sådan, det er lidt sådan, jeg har sådan siddet foran kameraet, så jeg tænkte bare, sådan den her video kunne være sindssygt god. Hvis I synes, kvaliteten er blevet en lille bitte smule bedre, så er det fordi, at jeg har fået sådan en, det er ikke en softbox, det er mere bare sådan en lampeting, som der er beregnet sådan en skur og sådan alt muligt. Og så har jeg selvfølgelig min softbox her, men så herover der har jeg fået sådan en lampe, sådan at det ligesom kommer lys fra begge sider, sådan ikke, at det ikke bare sådan er lys, der kommer sådan her, men det ligesom kommer på begge sider, så det er mere sådan, ja, naturligt. Så jeg håber selvfølgelig, at I synes, at kvaliteten er lidt bedre. Ja, og så er jeg syg, så jeg håber selvfølgelig, at jeg lige kan bære over med dem. Jeg er mega snottet, og så har jeg ondt i halsen, så det var bare super. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg havde fødselsdag i går, så der fik jeg selvfølgelig nogle gaver og alt sådan noget. Så giv den her video et like, hvis I gerne vil have sådan et fødselsdagsrulle, fordi så vil jeg sindssygt gerne lave det. Men nu synes jeg egentlig, at vi skal tage at komme i gang med at se, hvad der er i min taske. Og som I nok ved, så har jeg jo min Nuno-taske her. Hvis I ikke følger mig på Instagram, så ved I, at sådan, at den her taske, det er bare min taske. Men ja, min Instagram det står nede i beskrivelsesboksen, så der kan I selvfølgelig gå ned og følge den, hvis I vil det. Og der kan jeg også følge min Snapchat, så ja. Men som I nok ved, så har jeg jo min Nuno-taske her, og den, altså, jeg elsker den her taske. Og sådan, jeg ved godt, at der sådan er rigtig mange, der har den, og sådan, det er måske lidt mainstream at have den, og sådan, nu er det sådan meget sådan, ja, altså, du kan ikke gå i byen uden at se nogen have den. Men altså, jeg synes også bare, at den er mega fin og sådan praktisk, og sådan har den også bare sådan nogle fede detaljer, og så ja, jeg købte den egentlig jo bare fordi, at alle andre havde den, altså. Det er jo, men sådan det, altså, jeg har også fundet ud af, at den er mega god, selvom at alle har den. Der er også en grund til, at folk køber det samme, og sådan, det er jo fordi, det er godt, så jeg har selvfølgelig også købt den. Jeg købte den for, det er faktisk lang tid siden, jeg har købt den, men ja, jeg synes jo glad for den, nu skal vi til at se, hvad der er i den her. Så jeg vil lige først lige starte med at sige, at tasken har jeg købt den på Message. Man kan vist også købe den på nunu.dk eller sådan noget. Men jeg købte den på Message, fordi det har jeg sådan set andre køber den og sådan noget. Og jeg gav 1.100 kroner for den, hvilket sådan, altså, er en fin nok pris for sådan en taske, fordi altså, den er også virkelig fin, og så er det jo også ægte læder, så ja. Det kan man dufte, hvis det er. Så ja, jeg købte den på Message, og den kom efter hvad, 3 dage eller sådan noget. Så ja, jeg kan helt klart anbefale at købe den dagen. Ej, nu kommer jeg til at rykke kameraet. Ej, jeg rykkede den for meget på kameraet. Sådan der. Yes. Okay, så hvis vi starter, så er der faktisk mange rum i den her taske. Der er først de to forreste her, og så er der sådan et rum her, og så er der et rum helt bagved, hvor der sådan kan være mest i. Men jeg tænker, vi starter med de to forreste her. Så hvis vi starter med det her til højre eller venstre, det ved jeg ikke lige helt. Der har jeg først lige nu en busbillet. Det viser også bare sådan, at jeg slet ikke har gjort noget ud af det her. Jeg viser bare sådan lige nu, hvad jeg sådan har i den. Men så har jeg også hernede i, der har jeg sådan en lille sigparfume. Sådan en lille prøveting, som jeg faktisk har fået min veninde, som jeg faktisk kan give hende tilbage. Men det har jeg glemt. Men den har jeg egentlig bare, fordi det er sådan, det er bare lige nemt lige at... Så den har jeg dernede, og det var faktisk bare det, jeg havde der. Og så i det andet rum her, der har jeg først mine høretelefoner, fordi jeg begyndte at høre sindssygt meget musik. I aner ikke, hvor meget musik jeg hører. Så dem har jeg i hvert fald der. Og så har jeg mine nøgler her, og der er både til husnøgler og cykelnøgler og sådan noget. Så det er egentlig bare sådan meget, ja, enkelt, hvad jeg har dernede i. Og så kommer vi videre til det her rum, sådan det her, hvor der er de her to lynlås. Og det, der er ret sådan smart, eller sådan godt fundet på, det er sådan, at hvis nu jeg lyner den her herhen, så den her, den kan ikke lyne med, fordi det er sådan, den stopper lige her. Og det synes jeg, det er mega fedt, fordi så sådan, ja, det synes jeg bare meget nice. Men selvom at de sådan stopper her, så er det stadigvæk sådan et stort rum, der er hernede i. Men for det første har jeg, så har jeg jo først min mobil, og ja, den har jeg altid i min taske. Jeg skal lige vente på, at Mads går ind på sit værelse. Men der har jeg bare min telefon, og så har jeg min pung her. Og jeg tror faktisk også, jeg havde den her pung med i min sidste vædder i min taske. Men ja, den har jeg bare haft i sindssygt mange år, og den er sådan, ja, det ligner sådan, den er dyr, men det er den ikke. Den har kostet været 20 kroner eller sådan noget i Kvickly. Og der har jeg jo bare sådan alle mine kort. Hedder det kort? Eller hedder det bare kort? I don't know. Der har jeg også bare noget penge og ja, hvad man har i en pung. Så ja, jeg tror, at den købte i Kvickly eller sådan noget, så det er jo super godt. Og til sidst i det her rum, der har jeg min powerbank. Og lige nu der er der faktisk næsten ikke noget strøm på. Men ja, det er bare altid godt at have en powerbank. Det kan virkelig, virkelig anbefale sådan at have en powerbank. Fordi altså, det kan man bare overhovedet ikke leve uden. Det mener jeg i hvert fald, man ikke kan. Så ja, det var det, jeg havde i det her rum. Og så går vi til det bag, hvor jeg sådan har allermest. Yep. Og der har jeg først en drikkedunk, fordi at jeg er sådan en type, der drikker rigtig meget vand. Fordi at, det ved jeg faktisk ikke, det gør jeg bare. Men den her, jeg gider godt lige stoppe. Den har jeg faktisk lige købt i dag, fordi at jeg manglede en ny drikkedunk. Og jeg plejer sådan altid sådan at bare sådan tage en flask, der sådan bare ligger. Så, nu bliver lyset lidt gul.
Sådan her ser det ud, uden den der lampe, jeg lige har fået. Og så med lampe. Nu skal jeg lige tage stikkontakten. Der ser det sådan her ud. Jeg ved ikke, bliver det bedre, men jeg synes i hvert fald, det bliver bedre. Men den her, den er vist fra, altså jeg købte den i Føtex og sådan, så jeg er ikke sådan helt sikker på, hvor den er fra. Men jeg ved i hvert fald, at den peger sådan, at være sådan lidt dyr, 50 kroner eller sådan noget. Og så fik jeg den til en 20, så. Og så er den turkisblå. Virkelig nice. Så jeg har altid drikket den på mig, lige meget hvor meget den fylder. Den skal være i min taske. Så har jeg lidt mærkeligt, jeg har en pose, men det er sådan, hvis nu jeg for eksempel er ude shop med mine veninder, så er jeg mega nærig til sådan at købe poser og sådan noget, fordi altså, jeg er sådan ret tit i byen, og sådan hver gang jeg er i byen, så køber jeg jo sådan altid noget, og så har jeg jo altid en pose med, og sådan, hvis jeg sådan dobler det op, så bruger jeg alligevel sådan 10 kroner på en hel uge, bare for at købe en pose. Så jeg har altid bare en pose med, hvis nu jeg skulle købe noget. Ja, altid forberedt på alt muligt, så... Ja, altid en pose, men det er faktisk et mega godt tip, fordi så det er også godt for miljøet, og det er super godt. Så har jeg hernede, har jeg også min lader. Den har jeg altid med, sådan. Altså jeg bruger den også herhjemme, men når jeg sådan skal ud eller sådan noget, så har jeg altid min lader med, fordi, altså ja, til min powerbank. Og så også tit, sådan, når vi er i saling eller et eller andet, så er der tit sådan stikkontakter, så vi lader tit vores telefoner op og sådan noget. Det kunne faktisk også være et rigtig godt tip, det er sådan at have to ladere, fordi så kan man både have i tasken hele tiden, og man kan have den en herhjemme hele tiden. Det, ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig en ny lader og sådan. Så ja. Og så jeg ved ikke, om I kan se, men så er der sådan et lille lomme her. Okay, der har jeg ikke noget. Der er sådan en lille lomme. Den her, der har jeg noget i. Og nu kommer sådan det, hvor jeg sådan nok har aller mest. Og det er sådan, inde her bagved, der er der også sådan en lynlåslomme ting. Og der har jeg meget i, så lad os se. Lad os se, hvad jeg har noget. Først så har jeg noget bind. Jeg skal lige hoste. Min halsstem er helt skør nu. Jeg har først noget bind, og det er egentlig bare, ja. Man ved aldrig, hvornår det kommer til at ske. Okay, wow, jeg fik lige noget galt i halsen lige før. Noget bind kan altid anbefales at binde med. Også hvis dine veninder lige pludselig, ja, får det. Så, okay, det er helt roder helt vildt hernede lige nu. Så har jeg sådan en her quick hånddesinfektion. Sådan en, ja, en bakteriedræbende spray. Og det, der er ret nice ved den her, det er sådan, det er ikke sådan en tube, du sådan skal hælde fra. Her, der skal du bare gøre sådan her, og så kommer det ud. Så det er sådan, det er faktisk mega smart. Den er købt i normal, hvis der er nogen. Ja, det er bare meget nice. Puh, ja. Så har jeg også et spejl, fordi det er altid godt, hvis man lige sådan skal kigge, eller sådan, ja, I ved, hvad jeg mener, piger. Så der har jeg altid bare et spejl, lige sådan, hvis nu jeg skal tage noget let på mad på, eller hvis nu jeg lige har fået en bums, eller et eller andet. Ah, ja. Det er sgu træls at være syg. Så har jeg en læbepomad, og den her, den er fra Søsterne Græne, og det er faktisk en af de bedste læbepomader, jeg nogensinde har haft. Altså, den er virkelig god. Det er den hedder Lip Balm, og så er den med honning, og den dufter bare sindssygt godt. Og så den blødgør den også bare ens læber så godt, så den har jeg selvfølgelig også hernede. Og så har jeg en læbepomad, og det her det er en af mine yndlingslæbepomader. Det er den her fra Nivea, der hedder Hydro Care, og den har SPF 15 i. Og jeg synes bare, den dufter sindssygt godt. Så den har jeg altid med i min taske, og den kan købes normalt, hvis du vil have den. Så har jeg en neglefil. Den købte jeg faktisk i går, eller sådan noget foregår. Så den her neglefil. Og det er egentlig bare, fordi den var meget lille, og sådan, hvis jeg sidder i bussen og keder mig, eller sådan noget, så kan jeg bare lige sidde og file negle. Så det tænker jeg bare på, at mega smart. Og jeg tror, den her den er fra Søsterne Græne, eller sådan noget. Så den har jeg sat den ud, og den er faktisk mega god. Så ja, det er egentlig bare, hvis jeg keder mig, eller sådan noget. Jeg gjorde det faktisk her i bilen i dag, der filede jeg bare negle med den her. Det er faktisk mega godt tip at have sådan en her, fordi altså det, men så keder man sig ikke. Ja. Og så har jeg en håndcreme, og den her den er fra The Body Shop. Okay, mit kamera, det stoppede lige. Det er noget træls. Det næste, jeg har, det er en hand cream. Og det er egentlig bare fordi, det er sgu meget rart at have. Og nu vil jeg lige forklare historien om, hvordan jeg skaffede den her håndcreme. Og I tænker nok, den er fra The Body Shop, så vil du bare købe den i The Body Shop. Det har jeg også, men der er lidt sjov historie bag. Eller sådan, ja, mine venner, de siger altid, når jeg sådan forklarer det her, så siger de altid sådan, ej, Sille, lad nu være med at forklare det. Eller sådan, ej, Sille, ikke den historie igen. Men det er lige meget, for nu kan jeg forklare jer det, som ikke ved det. Og det er sådan, det er måske bare lidt sådan lidt spurtagtigt sådan. Ja, nu skal I høre den her historie. Det er fordi mig og min veninde, vi skulle sådan i byen, og det regnede rigtig meget. Så det vi gjorde op der, hvor vi stod af bussen, så løb vi hen til sådan en baggård-agtig, sådan, hvor der var sådan lidt læ. Og så kunne jeg sådan se The Body Shop sådan lidt sådan længere hen, og jeg har sådan, jeg har aldrig nogen sådan næsten været inde i den The Body Shop, fordi at jeg har aldrig kunne finde den, men den ligger sådan meget sådan tæt på sådan byen. Og mig og min veninde en dag, en anden veninde, vi ledte efter den sådan i en time eller sådan noget. Ja.
Men det regnede rigtig meget, og vi sådan stod ved den der baggård ting. Og så tænker vi, hey, der er det Body Shop. Så vi løber sådan hen til det Body Shop, og sådan, så går vi der ind, og vi er der nok inde i sådan lidt tid, fordi det regner jo sindssygt meget, så vi ved ikke, at vi sådan skal give os til. Og så ser jeg så den her håndcreme, og jeg tænker sådan, ej, vi kan ikke tillade os bare sådan at gå ind i det Body Shop uden sådan at købe noget. Og hende der ekspedienten, hun vidste jo godt, at vi kun gik derind, fordi det sådan regnede rigtig, rigtig meget. Og så købte jeg bare en håndcreme på grund af det. Og nu er jeg bare skide glad for den. Altså virkelig, jeg har aldrig været så glad for en håndcreme før. Og jeg er sådan typen, jeg hader håndcremer, fordi de er sådan meget fedtet og sådan. Men den her, den er sindssygt god. Så altså, den kan jeg virkelig anbefale. Så den her med mango, jeg ved ikke sådan, der er også mange andre varianter, sådan jordbær og honning og sådan noget. Men jeg synes, den her med mango, den dufter rigtig godt. Så den købte jeg, og jeg er faktisk mega glad for den. Og så koster den 40 kroner, hvilket sådan, det er sådan okay, fordi det Body Shop, det er jo sådan også god kvalitet og sådan noget. Så that's what's the little story of how I get this hand cream. Så sindssygt glad for den. Og det sidste, jeg viser, tror jeg, det er endnu noget fra det Body Shop, og det er faktisk bare deres parfume med det er bare deres parfume med mango, og det er egentlig bare fordi, jeg var så vild med den her, så jeg sådan duften. Så jeg tænkte, jeg godt gad at have den sådan på parfume, og jeg har sindssygt glad for den. Oh my god, den dufter så godt. Jeg lige noget på. So good. Så den fik jeg bare i fødselsgave, og nu har jeg allerede vist jer den, men der kommer selvfølgelig et fødselsgave i haul. Men jeg synes, jeg er glad for den. Og så er den også bare sådan lille, så det er meget nemt lige at have den med in the bag, you know. So yes. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og så giv den like, hvis I gerne vil se et fødselshaul. Det håber jeg selvfølgelig, I vil have. Ellers ja, så laver jeg det bare i stedet for, jeg elsker det. Men ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej.